Det her det er anden del af, hvordan man hækler reliefstangmasker, enkelte reliefstangmasker, og hækler dem sammen hernede, så det bliver til et V til vores grydelap, så den ligesom kommer til at gå i vinkel. Og den måde, man kan se på, hvad for en reliefstangmaske man skal i, altså om en maske skal hækles heroppe i kanten eller nede omkring, det er jo, om den allerede her fra sidste omgang vender ud mod os. Det vil sige, man kan næsten se, at der allerede sådan et helt hul at hækle i her. Det vil sige, at det er den klar til. Og når vi har hæklet den færdig, så når vi til sammenhækling, for nu er der 5 masker tilbage. Så den første maske laver vi kun den første del af. Igen en stangmaske, hvor vi så kunne hækle rundt om. Og kun hertil, fordi det er anden del af den, så skal vi i den der var den, der trak alle maskerne sammen før. Det var kun første del af den, så det var tredje. Så skal vi herover og have fat i en relief. Det var 4. Og den sidste 5. er heroppe i kanten. Og derigennem, og så trækker vi igennem dem alle sammen på en gang. Så vi ligesom er nået igennem, og så skal vi videre herover. Og nu har vi jo hæklet i den der, men det næste vi skal, det er rundt om en der var en relief, den er der. Hvis vi skal få trukket alle trådene med igennem her, så kan man se igen, at den begynder at danne sådan et mønster.